Ja, velkommen tilbage her. En kort pause. Vi fortsætter med Selling Skills show nummer 2 omkring spækhugger. Velkommen tilbage. Spilesalas, det er både det sjoveste og noget af det sværeste, man kan gøre ombord. En ting, der er lidt sværere at samle spillet, det er at bumme spilleren, eller at hive den ned igen, når ikke man har styr på sin fald. Vi starter med at kigge på spilesalas i sig selv, og når man har fået det ind under huden, jamen, så går det faktisk rigtig, rigtig fint. Og vi har lige noget video, vi skal vise her, af hvordan man sejler rigtig godt med spillere. Det her, det er noget video, vi har taget fra to forskellige vinkler af Towanda, og det er jo en dygtig båd, og den kan vi alle sammen lære en masse af. Det, som jeg synes, vi skal lægge mærke til at starte med, det er, prøv at lægge mærke til formen på spileren, som den står her. Den har en dejlig rund form til lug, og den har en spilerstag, der sidder stort set i forlængelse af storsejlsbåden. Det er to gode indikatorer for, at det her sejl, det er sat godt, og det kører godt. Det kræver selvfølgelig, at storsejlet er slækket ud på en hensigtsmæssig måde, og jeg vil sige, at jeg vil ikke være bange for at slække det her storsejl yderligere en halv eller en hel meter ud, sådan så at spilerbom var en lille smule vinklet fremad i forhold til forlængelsen af storsejlsbom. Det er små detaljer. Det, som er rigtig interessant, det er, og det er faktisk lidt bedre at se på det næste billede her, det er, at det her barm på spileren, det har sådan en dejlig positiv kurve, og når sejlet klapper, og det ved jeg ikke, om vi kan få det til at gøre her, men det skal jo være sådan, når man trier, du kan vi se det der, sejlet det klapper, det gør det, fordi at ham, der trimmer skuddet, han slækker sådan, så at det lige ved at klappe sammen, så hiver han lidt hjem igen. Spilleren klapper faktisk stort set jævnt fra top til bund. Og der er sådan en lille huskeregel, en lille kobberfind, I kan få her, direkte i udsendelsen. Hvis spilleren klapper først i toppen, så skal stagen lidt op, så er det fordi, at toppen er blevet lidt for stram, at skulderen er blevet trukket lidt for langt ind. Hvis spilleren klapper først i bunden, så er det der, så skal stagen en lille smule ned, fordi at så er stagen kommet lidt for højt op, og så er sejlet blevet for rundt i toppen. Så I kan kigge på, hvordan spilleren den klapper. Når den klapper i midten, som den stort set gør her, så er stagehøjden korrekt. Så klapper den i toppen, stage op. Klapper den i bunden, stage ned. Klapper den i midten, I har et godt trim. Hvor langt skal man så hive, hive stagen tilbage? Men så vi så lidt før, at forlængelsen af bommen er en god indikator. En anden indikator, man kan bruge, det er, at hvis nu man hæver stagen langt tilbage, så vil man have behov for også at hive langt tilbage i læskødet. Og når man gør det, så sker det, at hele spilleren bliver faktisk trukket til læs. Så vil man se en spiller, i stedet for at den ligesom peger sådan det, jeg kalder positivt, altså fra spillerstagen bevæger den sig udad og bliver rundt. Hvis nu, at stagen var længere tilbage, så får spilleren ikke klappet, så vil man også have hivet længere tilbage i læ. Og så vil spilleren være mere lodret og måske endda trække sig direkte ind til læ, for at, når den gik i gang med at klappe. Så har man for meget spænding på sit lugskud, så skal man slække en lille smule. Og de billeder her viser altså en båd, der er i forholdsvis god balance. Den her båd, den går rigtig, rigtig dybt. Og det gør man, når man ligger og sejler spækhugger, for det er simpelthen den mest effektive kurs at sejle på. Men altså, Towanda klarer det fint. Og så er vi så heldige, vi skal også høre lidt om, hvordan er det at sejle med spiller, når det blæser lidt mere. Fordi vi har nemlig et interview med Bjarne igen, og her fortæller han om, hvordan det er med at sejle med spiler, når der er en del mere vind. Spiler, jamen der handler det om at holde masten lodret. Den spækhugger, den har et bøjlighed til at gerne vil pente. Og det er noget skidt. Fordi så lige pludselig bliver roret højt i ror, og du kan ikke styre båden. Masten lodret. Alle situationer. Drej båden hen, så masten står lodret. Og så lad være med at se på, hvor du sejler hen. Bare hold masten lodret. Så hvis jeg stiller et uddybende spørgsmål. Ja. Når du siger masten lodret, og lad os tage som eksempel, både begynder at krænge til lug. Hvad vil du så gøre, hvis du så skærper dig? Så spiser jeg op. Okay. Ja. Så du drejer imod den retning, som båden krænger til, er det rigtigt? Jo, det har jeg ikke lige tænkt så pædagogisk. Men man har lidt i armene. Ja. Altså, hele tiden sørge for, at nu er det ikke så slemt i dag, for der er fladt vand, men det er især, når der er bølger og den slags, altså hvor du ligesom kan blive rykket ud af det. Sørg for massen af lodret hele tiden, og så sørg for, at hvis du krænger til læ, så skal du falde, krænger til lug, så skal du spidse op.
Det var altså vise ord fra vores lokale ekspert Bjarne, der fortalte lidt om, hvordan sejler man med spiler effektivt, når det blæser. Jeg kom lige i tanke om, at jeg måske slet ikke havde nævnt et af grundprincipperne i at trimme med spiler. Det er jo selvfølgelig, at opgaven for trimmeren, det er helt tiden at slække læskødet så meget, så spilerne har lyst til at klappe til nu. Og det er derfor, vi ser det der med, at spileren klapper enten op eller ned osv. Det håber jeg selvfølgelig er klart for alle. Nu har vi lært at sejle med spiler. Jeg håber, I har fået noget erfaring alle sammen. Stag op og ned. Jeg kun opfordrer jer til at arbejde med det. Og en ting, jeg også vil opfordre jer til at arbejde med, det er at prøve at arbejde med at skyde spileren tættere på. Så bliver den faktisk fladere. Så får man kontrol med den. Prøv at skyde den væk parallelt. Og så gør man altså det, at man både kan skyde hjem parallelt, måske 20-30-40 cm på begge skyder, og man kan også slække den ud. Så har spileren teorien det samme trin, men det bliver sådan lidt dybere, lidt rundere. Og det, vi skal bruge det til, det er blandt andet, når vi skal til at lave manøvre. Det værste i verden for en fordækker, det er en spilerstat, der er fuldstændig komprimeret op mod masten. Det er, når at trimmeren nede, han har virkelig tryk på både lur og læskød, og det er jo nærmest uundgåeligt i blæsvejr. Men til det blæsvejr kan man rigtig effektivt arbejde med at lade spileren bevæge sig væk fra båden og ind mod båden igen. Ved at lave det der slæk, måske fra et ideelt set, så slækker måske en 20-30-40 cm, så står spileren altså fornuftigt stadigvæk. Den bliver en anelse mere ustabil. Men ved at gøre det, så kan I godt forestille jer, at afstanden mellem lusgødebom og masten, den bliver lige pludselig nærmest længere. Det gør den nok ikke, fordi stagen holder fast i den, men kompressionen på stagen bliver langt, langt mindre. Og I vil opleve en fordækker, der får et meget lettere liv, hvis I som trimmer før en bumling skyder spileren væk. Stagen kan lige pilles af, man kan hive storsejl over, man kan poppe stagen på igen. Når det er gjort, så kan man skyde spileren på, tættere på igen. Prøv at arbejde med, vi arbejder altid med at rotere spileren fra side til side, men prøv at arbejde med at få den væk fra båden og tæt på igen. Så kan I arbejde med spilerens dybde, men også balance og hvor meget tryk der er på spilerstagen. Vi har et lille stykke film, hvor at, vi kigger på, hvordan det ser ud, når man bummer med en spiler. Vi skal kigge på et lille stykke video af en bumning, der bliver lavet fra båden til hverandre. Og den kommer her. Igen er bumlingen taget fra to vinkler. Og inde bag ved mit ansigt kan I se, at Tovander der ligger an til en bumling der. Det var en lille smule udfordrende bumling her, og det jeg kan afsløre, det er egentlig fordi, at Tovander er faktisk en fornuftig besætning og laver rigtig, rigtig flotte manøvrer. Det der var sket, det var, at de var kommet en masse båd op med og havde taget deres vind, så Tovander bummede væk. De kom egentlig meget godt ud af en bumling, der så svær ud. Det næste, vi skal se, jeg spoler lige en lille smule frem, det er den næste bumling her, for den synes jeg ligger rigtig, rigtig pænt. Lad os prøve at lægge mærke til, hvad der sker. Der er moderat vind, så i det her tilfælde tror jeg faktisk ikke, det er nødvendigt at skyde spileren væk, som jeg talte om før. Men noget, som er rigtig, rigtig vigtigt, som er fuldstændig altafgørende, det er, at spileren den får lov til at svæve igennem bumlingen. Der er flere forskellige skoler for, hvordan man vil have sin stage til at blev taget af at komme over på den nye side. Jeg er personligt den skole, hvor jeg kan bedst lide, at stagen kommer over af tidligt, for så har fordækkeren mulighed for tidligt at få stagen på, og så skubbe den nye lusgødebarm ud, for så giver det nemlig kontrol på den side. Jeg kan se på Toronto, der gør det en lille smule omvendt, hvor de faktisk tager storsal over før. Så er der forskellige måder at gøre det på. Det vigtigste er for mig, det er som sagt, at spileren flyver hele vejen. Så hvis vi prøver at se på, hvordan går det med Toronto, når de laver deres bumling. De er som sagt, at det er en skole, hvor man tager stagen af en lille smule sent efter min smag, men det vigtigste er, at spileren flyver så godt som muligt hele vejen. Den flyver med en anelse, den klapper en anelse sammen, men generelt står den rigtig, rigtig pænt rundt. Det, der er afgørende for, at man har en effektiv bumling, det er i det lette, det er, at man ikke er bange for at få spileren væk fra båden. For man kan altid hive den tæt og fylde den, men man skal ikke bange for at få den væk, så får den luft og får mulighed for at svæve. Hvis vi ser på, hvad der sker hos vores trimmer, vi er desværre ikke zoomet helt langt ind, langt nok ind, men så kan jeg godt afsløre, at jeg tror, det er Lars, der står og trimmer det rum, at han konstant står og kigger op på sejlet, og ikke kigger ned i spillene. Nu får vi en bumling i lidt mere blæsvejr. Og det er jo Bjarne fra før, og selvfølgelig Per Risvang, der står ombord. Igen er de af den skole, hvor dagen kommer en lille smule sent af, efter min smag, men det, så længe det virker, så skal man jo gøre det. Spileren kommer flot rundt, spileren står hele vejen, som den skal. Og når vi slutter en lille smule ud, som vi gør om lidt, så kan vi se, at den her spiler, den flyver rigtig flot fra side til side. Der kommer lige en bumling mere, og
Der kommer et kald fra skipper. Båden begynder at rotere. Stagen er gået en lille smule tidligere af der. Det kan jeg faktisk bedre lide. Jeg kan godt lide, at stagen er på, sådan så at man har kontrol over den der lusgødebarm. Den nye lusgødebarm. Og igen, rigtig fornuftig bumling. Her kommer vi ud i en situation, hvor at, der kommer sådan lidt sidegående bølger. Bjarne havde fuldstændig styr på båden. Og rigtig flotte bumlinger fra i begge tilfælde. Se, nu kan vi se, at spileren den bliver lidt ustabil. Og det er, tror jeg, der er en væsentlig årsag til. Den der fugt, der står blafra, den er bare ikke en god ven. Når det blæser, så beholder man den op, fordi det er bare lettere. Dels så tager det en masse kræfter og arbejde med at få den der få spænding op på fuggefaldet. Dels så giver det, er det jo noget alt, der virker en lille smule, det er jo sådan en art stavsejl. Og så er der også en sidste ting. Der er en lille smule sikkerhed i det. Jeg er egentlig ikke bange for, at en spækhugger, der skal godt nok meget vind til, før at den ligesom styrter og laver sådan en approach, hvor den bare bliver trukket hen ad vandet. Og ligger sidelæns. Nej, det vil jeg mere sige, hvis spilleren begynder at sno sig om forstedet, så hvis ikke der er nogen fugge op, så kan det være rigtig, rigtig svært at få den der spiller ned. Hvor hvis der er en fugge op, dels så sker det meget, meget sjældent, og hvis det sker, så kan man som regel hive begge sejl ned samtidig, hvor at fuggen ligesom sidder, spilleren ligesom sidder uden på fuggen, så bliver det sådan en form for sikkerhed for, at man får lavet et sikkert drop med spilleren. Det kan godt være, at man er ude af salasen, men man kommer i hvert fald ikke til at sejle mange sømil i den forkerte retning med en spiller, der er snoet rundt om forstedet. Vi skal kigge på de to sidste elementer af samme spil, og det er dels, at vi skal have spilleren op, og vi skal have spilleren ned igen. Vi har igen en film, selvfølgelig, og igen, så er det tilbage til min basis fra før. Vi skal have en plan for, hvordan skal den der spiller op. Vi skal have en kommunikation om, hvordan bliver det gjort. Det vil sige, når jeg siger en plan, så er en ting at hæve spilleren op, men der findes faktisk flere forskellige måder. Man kan både lave et normalt sæt, det hedder bare way sæt, man kan også lave det, hvor man bummer tidligt, eller man kan lave en bumling eller et sæt, hvor man simpelthen i selve sættet bummer. Det skal bare aftales, sådan så der er styr på det. Så skal der også kommunikeres, hvem gør hvad. Det er jo noget, man gør til træning. Til stævner, når man ligger derude, så har man ikke tid til at lige beslutte sig for, hvem tager nu skøde, for det skal være aftalt på forhånd. Men der kan være nogle små detaljer, der gør, at man lige laver en lille justering. Og noget, der er rigtig, rigtig vigtigt, det er, at man har styr på sin timing. Jo mere det blæser, jo mere præcis skal man være på sin timing. Nu skal vi se et par videoer af, hvordan ser det ud, når man som erfaren besætning sætter sine spiller, også selvom det blæser. Båden kommer altså ind mod sit rundingsmærke. Jeg tror faktisk, vi laver den der øvelse uden et mærke, hvis jeg tænker godt om, men det er egentlig ikke så vigtigt. Læg mærke til, hvordan at spilleren bliver gjort klar. Spillerstagen er allerede sat. Der bliver kommunikeret intenst om, hvad der skal ske, hvornår. Det skal afsløres, at den her pil bliver altså sat. Det var godt med blæsvejr. Det, som altid på video ser det ikke ud, så der er så meget vind, men der var lige de der 10 sekunder midt eller sådan noget lignende. Spilleren kommer op. Og det kommer den for fuld skrue der. Man kunne måske godt være betænkt over meget nu i vandet. Det var måske også en besætning, der var blevet en lille smule træt på det her tidspunkt. Men nettoresultatet er, at spilleren den kommer fornuftigt ud at flyve. Og med det samme, så er det tilbage til standardpositionen, til trimmeren skal være klar. Og bemærk positionen på fordækkeren. Op og stå ved bum. Skub bum lidt ud. Og her er spilleren altså trimmet rigtig, rigtig pænt. Det er en flot spillertrim, vi har der. Så jeg vil sige, det var en stille og rolig spiller sat. Det var måske meget godt her til sådan en skolesalæs-agtigt. Der var ikke noget med undringsmærke. Nu får du over at se en, der er en lille smule mere sat op, som det var det, en race-situation. Vi er på vej hen mod topmærket. De fleste stævner sejler både med topmærke og med offset-mærke. Det vil sige, man sejler halvvind hen til det mærke, hvor man rent faktisk kan til et spiller. Nogle gange så er man så heldig, at spilleren rent faktisk kan blive sat på offset-benet. Det skal man lige holde øje med, men som regel ligger det sådan cirka 90 grader til vinden, der kan man ikke rigtig bære sine spiler. Men altså fordækkeren har gjort sin stage klar. Det er sket i et samarbejde med, at trimmeren sidder nede til læg. Det er tilfælde, der er det Per Risvang, der sidder. Han er ved at få styr på sine skøder. Han har jo kun et enkelt spil. Nej, han har ikke nogen spil dernede. Han har et enkelt spil op på ruftaget. Så stille og roligt skøder man lus skødevarm tilbage. Når det blæser, så er det altid farligt at være for aggressiv med at få sin spiler op at flyve. Fordi at, som I kan forestille jer, så vil den jo rigtig gerne fange vinden, når det sker. Og så kører midtermanden kører fuld skrue sammen med fordækkeren, kører fuld skrue på at få spileren op. Den kommer ud at flyve, og puff,
så står den godt med spænding på skødet, og når båden krænger, så er det bare ud til lu med besætningen. Så hvis vi lige tager det sidste sæt her, som faktisk nok var det bedste, i hvert fald i sådan en ret sammenhæng, så er det altså et spørgsmål om, at fordækkeren sidder stille og roligt og sniger lu skødebarm frem, men hele tiden i tæt kommunikation med trimmeren, som sidder nede til dag. Faktisk se fordækkeren har faktisk også lige en hånd på, så spilleren ikke fløj ud. Så gør Per som midtermand, gør klar til at sætte spilleren. Og så et samarbejde imellem fordækkeren, om lige om lidt, så går han på masten. Det ser vi her. Så suser spilleren op. Hvis man har kontrol over sin fug, så den ikke bliver helt så slægt, kan det også være hensigtsmæssigt. Men i hvert fald så kommer spilleren flot op at flyve, og det blæser rigtig godt på det her billede. Flot sæt af besætningen. Nu har vi fået spilleren op at flyve, så skal vi selvfølgelig også have spilleren ned igen. På vores næste video her, der skal vi lige se, hvordan vi klarer det. Det er en helt anden vindstyrke, og vi har en båd, Tovanda, som I kan se ned under mit billede. Den flyver en spiller stille og roligt, og skal vi lige tage den forfra, det var også lidt sløjt. Jeg ser på topvand. Ja. Du kan jeg sætter den lige i gang, sådan, så det lige starter bare derfra. Det næste, vi skal se, det er spillerdropper. Det er i noget andet vindstyrke. Her har vi igen Tovanda fra før. Når man bevæger sig ned mod bundmærket, så er det rigtig vigtigt, at man får koordineret ombord, hvordan skal vi håndtere forsejlet. I de fleste tilfælde, som vi ser her, så sætter man det i god nok tid til, at der er fuldstændig ro til fordækket, så de bliver færdige med sin forsejlet, og gør sig klar til at tage stagen. Er det mere vind, så kan man godt vælge nogle gange at vende de to ting om, sådan så at man bruger mindst mulig tid med en forsejl, der generer spilleren. Den beslutning kan man tage, når man bliver mere erfaren. Men ikke desto mindre, så kommer båden ind mod bundmærket her. Vi kan ikke helt se, hvornår stagen kommer af her. Stagen kommer af lige præcis i det her øjeblik. Og det, der er meget tydeligt, det er, at spilleren bliver bare mere ustabil. Det går billigt i kvaliteten også. Og det næste, der sker, og det er faktisk rigtig, rigtig fint træk, det vil jeg gerne lige fremhæve for jer. Det har jeg set et par gange før. Det er, at besætningen, når de skal have spilleren ned, så kommer den der lus skødebarm, det er altså trådet godt ned i cockpittet, og så tager man simpelthen fat i bunden af spilleren, hiver den lodret ned. Og fordi at spækhuggeren er en båd, som jo har masser af masse, masser af moment, så skal man ikke være bange for at pille spilleren sådan i rimelig tid før mærket, fordi det gør ikke den store forskel, om den er ned, op eller nede 5 sekunder mere eller mindre. 20 sekunder, ja. 30 sekunder, absolut. Men 5 sekunder, nej. Så hvis I er i tvivl, tag hellere spilleren 5 sekunder tidligere, så får I den altså ned i god tid. Vi har et halvt spilledrop her, så vidt I husker det. Vi skal lige se, hvordan det egentlig fungerer, når man sejler, og det blæser, og der måske faktisk var en lille smule variabel vind her. I hvert fald så får vi en bumling. Båden kommer ud af bumlingen, og der kommer en lille smule kastevind. Stagen kommer af, og se, når stagen er af, så er det udfordringen for trimmeren, hvordan får jeg spilleren til at flyve godt. Mit råd det er, når I er i tvivl, så trim spilleren tæt. Og hedder det altså parallelt trim på lur og læs skøde, få spilleren tæt på, så er der kontrol. Så kan fordækkeren arbejde, vi har jo det der system med, at vi kan håndtere spillerstagen nogenlunde alene. Og her skete der så det, som vi talte om før, spilleren bliver bare ustabil. Hvis, jeg ved ikke om vinden var først ustabil med ind. Noget som man kunne have gjort, det var, at man kunne have forsøgt at køre spilleren en lille smule tættere på, så kunne det være, at den ikke var klappet sammen. Under omstændigheder, så er det samme trick, vi ser her. Spilleren bliver trukket godt tilbage, og derefter lodret ned i kahytnedgangen. Det her det er det, der hedder en meget sikkert spilledrop, og det næste, der skete, det var, at båden ville så ville runde et bundmærke. Og med disse ord, så har vi været igennem spildesalags. Det er ikke noget, man lærer på en dag. Det er noget, der tager noget tid. Jeg håber, jeg har givet noget inspiration til, at I kunne få noget med hjem, eller få noget ud på vandet, hvis I skal ud og sejle. Det er i hvert fald afslutningen på show nummer 2, og vi ser frem til at vise jer igen nye tricks og tips om spækhuggeren i show nummer 3.